vise, hvor langt jeg var kommet, fordi jeg endte med ikke at filme sådan vildt meget, fordi det var alligevel bare i bilen, det var lidt svært at filme. Men jeg blev færdig med kroppen, hvilket var mega nice. Jeg fik lavet sådan en italiensk bindorf, og det tog da ikke 7 år. Det blev sådan lidt uneven eller sådan ujævnt. Men jeg tror, det er okay. Jeg tror, i vask skal det nok sådan lige finde ud af, hvor det vil hen og sådan noget. Men ja. Så jeg begyndte lidt på ærmet. Jeg kommer sådan 4 cm ned eller sådan noget, så ikke sådan vildt langt. Der har den her sådan snoning oven på ærmet også, og så er der indtagninger, så jeg skal lige både holde øje med sådan, hvornår jeg kommer til snoning og sådan, hvornår jeg slår indtagning. Jeg skal til at sætte sådan lidt garn på, og jeg har 5 ruller tilbage. Og jeg regner med, at et ærme tager sådan 2, måske 2,5. Bare sådan baseret på, hvor langt en rulle sådan strækker sig på kroppen, det ved jeg ikke. Jeg tror, det bliver fint. Jeg tror, jeg gør nok. Så i dag vil jeg bare arbejde lidt på det her ærme, og se, hvor langt jeg kan komme. Jeg kan mærke, at det bliver en mega fed spiller. Jeg glæder mig helt til at vaske den. Og sådan se, hvordan... Jeg tror, det her perlestrik sådan sætter sig lidt ind i sig selv og sådan. Så det skal nok blive mega fedt. Helt færdigvasket sweater. Den er bare mega blød og dejlig. Peruvian er det de garner, der bare bliver 20 gange bedre at komme i vasken. Jeg synes ikke, at den var svær at strikke, men man skulle lige holde tungen lige i munden heroppe. Man laver både vendepinden i nakken, gør klar til raglandudtagninger og sætter den første del af mønstret her på ærmerne op, efter man har lavet sådan en ombukket halskant. Men vitterligt hver eneste maske er beskrevet. Det er godt beskrevet, opskriften er godt skrevet. Det går mega hurtigt, fordi det er på pin 5,5. Og så var den bare super sjov at lave. Altså, så hvis man leder efter en sweater, som er relativt nem og virkelig sjov at lave, så vil det her være mit bedste bud. Den var heller ikke vildt dyr. Jeg tror, jeg brugte noget eller 460 omkring kroner. Og så har jeg har 2 Peruvian tilbage. Så den her kan varmt anbefales. Jeg var lidt intimideret, fordi jeg synes, det ser lidt sådan hardcore og kompliceret ud. Og sådan noget af ærmerne. Før det her havde jeg kun lavet snoninger på en hat, så jeg var ikke sådan experienced med snoninger før det her. Hvis jeg kan, så kan jeg også. Det er mega nemt at finde videoer på YouTube til snoninger, hvis man er i tvivl. Det eneste, jeg vil sige, er sådan nødvendigt, det er lige at have sådan en, jeg tror, det hedder en maskeholder. Det er sådan en lille sådan, det er sådan en pind, og så er det lige sådan indhakket i den sådan en krog, som man ligesom kan holde maskerne på. Fuck it, jeg finder den lige. Det er sådan nogle her. Jeg havde med i 2 størrelser, bare for at være sikker. Hvis man er i tvivl, så spørg YouTube. Det er altid super godt at se ting. Eller måske nogen, man kender, der kan snoninger. Jeg synes i hvert fald ikke, det var helt uoverskueligt. Og så Peruvian bare sådan... Jeg tror, det er næsten min nye yndlingsgarn. Det er virkelig bare sådan fedt at røre ved. Det er ikke sådan tungt, synes jeg ikke. Men det har alligevel sådan... Man kan godt mærke, at der er noget fylde på en eller anden måde i det. Så det føles faktisk sådan lidt luksusagtigt. Så ja, som sagt, 100% anbefales. Og det var Siri sweater fra Lene Holm i Samsø.